Den er stærk, den her. Ja. Vi fik lige en på kanten. Søren har lige fået en. Pas på Berlin. Den kommer ind bagved os. Den er sygt stærk, den der. Og den er god, den der. Ja. Øj, hvor er den tyk. Fuck, man. Ja. Nej, den er god, den der. Den er fed. Ej, den er fed. Det var god fight, det der. Den tog bare nogle gode udløb. Den tog nogle gode udløb, den der, mand. Ej, hvor er den tyk. Ja, det skal vi